Vi skal læse fra Lukas 17. Og jeg har lavet lidt om på versene. Eller ikke det, det står i Bibelen, men fra hvor vi skal læse fra. Og vi skal læse fra vers 26. Så Lukas 17 fra vers 26. Og som det var i Noas dage, sådan skal det også være menneskesønnens dage. De spiste og drak, giftede sig og blev bortgiftet lige til den dag, da Noa gik ind i arken, og syndfloden kom og udslettede dem alle. Eller som i Lots dage, de spiste og drak, købte og solgte, plantede og byggede. Men den dag, da Lot forlod Sodoma, regnede ild og svovl ned fra himlen og udslettede dem alle. Har ikke lige læst det? Jo da. På samme måde skal det være den dag, da menneskesønnen åbenbares. Den, som den dag er oppe på taget og har sine ting nede i huset, skal ikke gå ned og hente dem. Og lige så lidt skal den, der er ude på marken, vende hjem igen. Husk på Lots hustru. Den, der søger at redde sit liv, skal miste det. Men den, der mister det, skal vinde det. Jeg siger jer, den nat skal to mænd ligge på samme seng. Den ene skal tages med, og den anden lades tilbage. To kvinder skal male på den samme kværn. Den ene skal tages med, og den anden lades tilbage. To mænd skal være ude på marken. Den ene skal tages med, og den anden lades tilbage. Disciplene spurgte ham, hvor herre, han svarede dem, hvor ådslet er, der vil også gribende flokkes. Lad os bede. Tak, Jesus, at du har igennem dit ord advaret os imod at leve et liv i synd, imod at leve vores egne liv, men at leve liv til ære for dig. Hjælp os at se dig og se dit budskab i de her ord, i dit ord, at vi må holde os til dig. Amen. Jeg arbejder i gang med en offentlig virksomhed, som skulle have undersøgt et eller andet, og det var noget statistik, jeg skulle have lavet på det. Og jeg får så det der, den opgave pålagt, og jeg kan se på de data, vi skulle skaffe, at jeg kunne give dem det svar, de havde lyst til. Altså, så jeg var fuldstændig ærlig overfor dem og sagde, hvilket svar vil I gerne have? Og så sagde jeg, det rigtige selvfølgelig, ikke? Altså, jamen det kan selvfølgelig være fint nok, men jeg var i stand til at gøre noget ved dataen, uden at det blev forkert. Måske ovenkøbet, uden at det blev etisk forkert også. Men det var i hvert fald muligt for mig at gøre et eller andet ved det her, så det svar, man har lyst til, kunne man få. Og det er jo noget, statistikker de bliver beskyldt for nogle gange. I får jo det svar, I har lyst til. Ja, det kan man faktisk godt, og det er jo ret morsomt. Ikke? For eksempel, hvis der er nogen, der er utilfreds med mængden af chips i poserne nede fra brusen, så kan Kims jo så, man klæder sig til Kims chips, og sige, det er ikke nok chips i de her poser. Og så laver de så en stikprøve, og så ud fra den stikprøve, så kan de så bagefter sige, jamen på et 95% konfidensinterval, er der 170 gram i posen, som der også står på. Det kan godt være, at der kun er 165 i virkeligheden. Ikke? Men man kan godt, og når man siger det der, den her sætning, med på et 95% konfidensinterval, ikke? Det lyder virkelig troværdigt nu. Ikke? Er det ikke rigtigt? Jeg sagde 95%, det er pænt højt. Kims tips har ikke lavet noget forkert. De har bare fundet en god måde at løse det på. Så statistikere får nogle gange den her anklage på sig. I får jo de svar, jeg lyster. Ja, det gør vi faktisk nogle gange. Men der er én statistik, jeg ikke kan manipulere med. 10 ud af 10 mennesker dør. Der er ikke noget at gøre. 10 ud af 10 mennesker dør, så vi skal dø på et eller andet tidspunkt. Og nu skal jeg lige sige, der findes visse kristne kirkelige kredse, hvor hvis man siger det her, så er der altid en eller anden, der lige rækker hånd om. Hvad med bortrykkelsen? Mm. Ja. Men det er ikke sket endnu, så indtil videre, så er det 10 ud af 10 mennesker, der er døde. Hvad med Enoch og Elias? Enoch vandrede med Gud, og Gud tog ham hjem. Og Elias blev også hentet. Okay. Ej, altså, så vil jeg sige, at der er været 20 milliarder mennesker i verden igennem til 30, ikke? Så 2 ud af 30 milliarder er ikke lige døde, men sådan bortrykket, ikke? Og det er undtagelser,
Og nogle gange, når man skal lave, finde ud af, hvad er gennemsnitshastigheden på vejen, når jeg kører til, til arbejde, ikke? Så skal jeg køre herfra så ud hen til der, derovre. Ikke? Og hvis man kigger på gennemsnitshastigheden der, så kan det faktisk godt være, at den er OK. Men hvis man så kigger på dataene, så er der nogen, der stikker ud af de andre. Så er der måske nogen, der kører ret langsomt. Og så kan man se, hov, der er tre fartøjer her. Eller, hvad hedder det? Køretøj, fartøj. Hvad hedder det? Der kører 40 km i timen. Hvorfor gør de det? Det er traktorer, ikke også? Eller majtærsker, de kører endnu langsommere. De afviger fra det normale, så trækker man simpelthen dem ud af statistikken for at rense dataene. Ikke? Og det er etisk forsvarligt. Og så finder man så ud af, folk kører 90 km i timen på den vej. Ikke? Men kun kører 80. Det har nogle børn, der så siger noget til mig. Det er også godt, de siger det. Okay. Hvad hedder det nu? Så 10 ud af 10 mennesker dør. Det kan jeg ikke lave noget ved. Og det betyder, at... Og vi dem der siger, jamen, hvem bortrykker? Jamen, vi skal alle sammen herfra, i hvert fald om ikke andet. Ikke? Men vi skal alle sammen herfra. Og det burde et hvert menneske med respekt for sig selv tænke over. Er jeg parat til den dag, jeg skal dø? For jeg ved, det skal ske en gang. På Noras dage og på Lots dage, før dommen kom over dem, der står der, at de spiste og drak, giftede sig og blev bortgiftet lige den dag, da Nora gik ind i arken. Og hvad står der om Lots dage? De spiste og drak, købte og solgte. Der var også noget handel engang. Plantede og byggede. Der var virkelig aktiviteter. Det var bare hverdag. Så de går rundt der og tager. Hvorfor skulle jeg være bekymret for en dom? Det går jo fint nok. Det går da meget godt her, ikke? Jeg står op om morgenen, jeg tager på arbejde. Jeg får middagsmad, jeg tager hjem igen og så videre, altså. Går i seng, og dagen starter igen. Det har jeg været vant til igennem lang tid. Så alt det der med dom, og jeg ved ikke hvad. Ej, pjat, altså. Det tror jeg ikke på. En gang ud og evangelisere sammen med en anden en, så mødte vi så... En, som sagde, hvad hedder, jamen, kom ind i mit hjem, lad os bare få en snak, ikke? Og bød på kaffe. Og så siger han så, han kunne ikke se, hvorfor han skulle have brug for Jesus, fordi han havde det jo fint. Altså, han havde et godt job, han havde lige fået bonus af chefen ovenkøbet, så chefen var glad for ham. Han havde det godt med kæresten også, og det var et pænt hjem, det havde også. Så han havde det jo fint, så hvad skulle han med Jesus? Han levede bare sit normale liv, og var ikke sådan... til besvær for andre eller sådan noget, ikke? Og nej, han var ikke sådan en narkoman eller alkoholiker eller et eller andet. Så han kunne ikke se, hvad han skulle med troen. Men han var sådan meget omhjertig og meget sådan åben omkring de her ting, ikke? Og det var, det fik os lige til at tænke, hvorfor havde vi så svært ved at få en almindelig dansker til at forstå, at han også havde brug for Jesus. Og vi forstod ikke lige, hvordan skulle man ligesom definere det dengang, ikke? Han forstod ikke konsekvenserne af sit liv, fordi det var jo så normalt. Og nogle gange kan vi som samfund ikke forstå konsekvenserne af vores liv. Nogle gange så tænker man, det er jo fint nok det her, ikke? Og alligevel sker der faktisk det, at Gud selv i vores livstid viser, der er konsekvenser af synden. For eksempel hippiebevægelsen der fra slut 60'erne, ikke? De troede jo faktisk på, at det var peace, love and harmony og drugs, ikke? Altså, de havde det jo fint, ikke? De kunne tage til koncerter og høre noget fed musik, og så ryge nogle joints og tage noget LSD. De hyggede sig og havde det godt, ikke? Og, ikke altså, men der var to ting, der gjorde, siger man i hvert fald, ikke? At de vågnede op og kunne se, det her, vi tror på, det holder ikke. Det ene, det var, da Charles Manson, som hedder disciple, dræbte Sharon Tate, Roman Polanskis kone, var det i 69 eller sådan noget, ikke? Helt forfærdeligt, og der vågnede man ligesom op og tænkte, hvad? Det var nogle hippier, der gjorde det her. Dræbt en, som de ikke engang kendte, og på en meget, meget bestialsk måde. Og den anden, som lå ret tæt på, det var da Rolling Stones holdt en koncert over i Californien, og de havde fået Hells Angels til, altså rockerne, til at være
beskyttelses, altså være sikkerhedsfolk, ikke? Det er nok ikke lige de bedste sikkerhedsfolk at tage. Og der var der så en sort mand, der blev myrdet under koncerten, tæt på scenen. Fordi at der var en af de der rocker, som synes at han var irriterende, ham der, han var åbenbart en ret skæv, ham den sorte mand. Og så slog han ham ihjel. Og der vågner de ligesom op, en stor del af hippiebevægelsen, og erkender, det er jo ikke troværdigt det her. Det kan vi jo ikke bygge et samfund på. Der var konsekvenser af den måde, de levede på. Det var blevet hverdag for dem, før de levede sådan, men de fandt ud af, at der var konsekvenser af det. Det var så ikke alle, der tænkte, jamen så vil jeg holde op med at tage stoffer. Det gjorde faktisk, at der var flere, der begyndte at tage stoffer, man tog endnu mere end før. Nu blev det bare en flugt i stedet for en livsstil. Altså begge dele er dårlige, ikke? Men det gjorde i hvert fald ikke bedre, hvad den del angår. Men alligevel så har vi også, om der er en sammenhæng, det ved jeg så ikke helt, men det kunne jeg forestille mig, så det er nu det bare min subjektive mening. Vi har jo mange Jesus-vækkelser blandt unge i USA på det her tidspunkt. Faktisk også her i Danmark. Og der sker meget i 70'erne, hvor folk ligesom vågner op og finder ud af, jamen det her holder ikke. Vi er nødt til at finde en ansvar, og mange fandt svaret i Bibelen, og fandt svaret hos Jesus Kristus. Halleluja. Men også som mennesker kan vi rende rundt og tro, jamen jeg kan bare leve mit liv, som jeg vil, uden, hvorfor skulle det have nogle konsekvenser? Jeg lever det, som jeg vil. En person, som jeg synes var en fantastisk dygtig skuespiller, er Errol Flynn, og det nogle af jer ved, hvem han er, ikke? Altså, men han er fra 30'erne og fra 40'erne, og han spillede den der Robin Hood-film, den mest kendte Robin Hood-film nogensinde, ikke? Som også var en af verdens første farvefilm. Når man ser den dag i dag, og det er Technicolor, de farver er mind-blowing selv den dag i dag, ikke? Det er virkelig fantastisk. Og jeg kan finde på at se filmen den dag i dag, og jeg kan huske, at jeg viste den sammen med familien, og min søn, han var 5-6 år på det tidspunkt, han var sådan, wow, jeg skal lære at skyde med bue og pil. Okay. Nå, anyway, og han var så også Robin Hood til fastelavn, ikke? Altså det. Okay, anyway. Han var en dygtig skuespiller, som kunne have spillet meget, meget andet end det, han gjorde, men han blev ligesom castet til den samme rolle igen og igen og igen. Men han kunne have spillet Shakespeare, hvis man satte ham til det, fordi han havde nogle dybder. Og så var han ekstremt smuk, sådan kone tænker. Han var ikke sige, at en mand er smuk, men han var virkelig en meget smuk mand, og meget charmerende, og så røg han, og han drak, og tog stoffer, og han horede, og ja, og det, den fik, der var ingen grænser, det var der ikke. Og du kunne ikke se det på ham. Han var simpelthen så flot. Du kunne ikke se det på ham. Så blev det 2. verdenskrig. Sandt historie, det her. Det blev 2. verdenskrig. Mange amerikanere vil melde sig og kæmpe mod Hitler. Han melder sig. Respekt for det. Men så skal man igennem sådan en undersøgelse for at finde ud af, kan man overhovedet være soldat. Og så kigger de på ham, og lægerne undersøger ham. Og de er fuldstændig, hvad? Hvordan kan den her mand overhovedet stå op? Det var ikke de sygdomme, han ikke havde. Gul, feber, malaria og diverse kønssygdomme. Det var helt vildt. Han burde ikke være i stand til at gå og leve et almindeligt liv. Og hans lever, den havde det heller ikke særlig godt. Men du kunne ikke se det på ham. Det var som om, han var ung for evigt. Så han fortsatte med at leve det der liv, som om det ikke havde nogen konsekvenser. Men, altså, han kunne ikke blive soldat, så han fik så sådan nogle soldaterroller i Hollywood i stedet for. Men senere hen i 50'erne, så begyndte man så godt at kunne se på ham. Og det var han selv omkring 50 år, ikke? Der kunne du godt se, der er også grænser. På et eller andet tidspunkt, så indhenter dit liv dig. Og det indhenter ham som en rambuk. En af hans, det er vist hans sidste rolle, der spillede han Ernest Hemingway, forfatteren Ernest Hemingway, som også var sådan en mand, som havde prøvet at bare leve sit liv, som han selv havde lyst til. Og viste også, at Hemingways måde at leve på havde konsekvenser. Så på en måde så var det, han spillede lidt sig selv, at det havde konsekvenser, den måde han levede på, ikke? Og det sidste døde han også, ikke? Han
han blev forbudt at tage alkohol med på sættet, når de skulle optage filmen. Det var han så drønirriteret over, men han var så kreativ alligevel, at han fandt ud af, at han kunne bare tage en sprøjte, så prop vodka så ind i en grapefrugt i stedet for, ikke? Så han spiste enormt mange grapefrugt, mens han sad der, og folk, de kunne ikke sige, hvorfor er han stadigvæk fuld? Han drikker ikke noget. Ikke? Han skulle nok finde ud af, hvordan han kunne få sit alkohol og de andre ting. Men han var, Errol Flynn var ekstremt ærlig omkring sin synd. Men ved I hvad? Han skammede sig ikke over den. Han var stolt af den. Han skrev en bog, der hed My Wicked, Wicked Life. Ikke? Altså, han var stolt af sin synd, og han tog sin synd med i graven. Han lagde den aldrig væk fra sig. Han gav den ikke til Jesus. Han ville hellere beholde sin synd, end at fornægte den, end at vende sig om fra den. På samme måde med Hemingway. Igen, levede, som han selv havde lyst til, havde en idé om, hvad en mand var, at hvis han havde lyst til at tage på løvejagt, jamen så tog han bare til Afrika, tog ned, og så skød han nogle løver, tog tilbage til Paris igen, hvor han boede en overgang, og mødte hans semi-intellektuelle venner, og levede med druk og med kvinder, som om det ikke havde nogen konsekvenser. Og det fortsatte han med i mange år. Og så i 50'erne, så flyttede han så til, og det er Cuba, dernede han, ikke? Og drikker enormt mange mojitos, som også smager godt, men altså, han drak ret mange af dem. Hvad hedder det? Og der var en journalist, der besøgte ham nogle få dage før han døde. Fordi han ville godt lige se, hvem er den her mand, den her kendte forfatter. Så hen til han besøgte ham, og så fik han lov til at bo i hans hjem. Og så en morgen, så kan han så ikke se, hvor er han henne? Hvor er Hemingway henne? Og på det tidspunkt, så er Hemingway blevet sådan en lidt kraftig mand med skæg og gråt hår og sådan, ikke? Han er ikke sådan i sin bedste alder mere. Han var sådan slidt, du kunne godt se det på ham. Jamen, hvor er Hemingway? Jamen, så går han ud, og så ser han så, at han kommer løbende hen ad stranden i klipklapper og grimme shorts, ikke? For ligesom at vise, jamen, jeg er en aktiv mand stadigvæk. Men han gjorde det kun for ligesom at vise, jeg er en aktiv mand stadigvæk. Det var ikke sådan, han levede livet i virkeligheden. Han var en skygge af sig selv og prøvede på at vedligeholde eller opretholde illusionen om sig selv over for en journalist, over for andre. Men til sidst så fandt han ud af og måtte erkende, jeg kan ikke opretholde den her illusion længere, og han skød sig selv. Og han tog ind i evigheden med sin egen synd. Han gav den ikke til Jesus. Han omvendte sig ikke. Han var stolt af sin synd. Han ville beholde illusionen om sig selv og nægtede at erkende konsekvensen af ens liv. Og det er faktisk et kæmpe problem, når vi ikke erkender, at den måde, vi lever på, har en konsekvens. Og vi har brug for, at det er parat den dag, at Herren kommer. Hvad end vi skal dø i det her liv og hjem på den måde, eller om vi skal bortrykkes, så er det vigtigt, at vi erkender, vores liv har konsekvenser, og hvis vi vil have vores, og hvis vi ikke vil omvende os for vores synd, så skal vi selv betale for den. Og hvorfor skulle vi det? Når Gud nu har betalt så stor en pris for os, når han gik hele vejen, kom til os, da vi ikke ville ham, da kom han og ofrede sig selv og betalte den store pris, som vi aldrig nogensinde ville være i stand til at kunne betale selv. Han betalte den fuldt ud. Hvis han kun havde betalt den halvt, så ville Jesus ikke være opstået fra de døde. Men fordi han betalte den fuldt ud, så kunne han opstå fra de døde igen. Fordi prisen var betalt fuldt ud for dem, der ville sige ja til, at han betalte prisen. Der var åbenbart fire i Sodoma, som fik mulighed for at komme ud og undgå dommen. Og det var så Lot, hans hustru og hans to døtre. Lad os prøve at se, hvad der står i 1. Mosebog 19. Hvordan det var. Der siger jeg. Første Mosebog 19 og vers 19. Uh,
Nej, det er fra vers 17. Da de havde ført dem ud, sagde de, flygt for livet, se dig ikke tilbage og gør ikke holdt noget sted i Jordandalen. Bring dig sikkerhed i bjergene, hvis du ikke vil miste livet. Det var det, de fik at vide af englene. Og så står der i vers 26, men Lots kone så sig tilbage, og hun blev til en saltstøtte. Deres, underligt nok tænker jeg i hvert fald, nogle bibelkommentarer, hvor der står, at det var hendes nysgerrighed, det var Lots kones nysgerrighed. Hun skulle lige se, hvad er det egentlig, der sker, da de var på vej, da de flygtede fra byen. Og så gør de det om til, at det skulle være hendes nysgerrighed, som gør, at hun blev til en saltstøtte. Det har jeg da faktisk underligt nok lidt dårligt med, fordi jeg kan ikke få det til at passe med resten af Bibelen. Det er ikke sådan, at nysgerrighed er en dårlig ting på definitionen. Det kan selvfølgelig godt være nogle gange, men jeg har lidt svært ved at se det. Jeg tror meget mere, at det her handler om noget, som vi også ser andre steder i Bibelen, flere steder, at det er vigtigt, at vi som kristne siger farvel til verden. Vi bor i den her verden, men elsker vi verden, altså, eller elsker vi Gud? Har vi virkelig sagt, verden betyder ikke noget for mig mere? Jeg tror, hun har tænkt det her. Der var et eller andet i Sodoma, hun godt kunne lide. Der var et eller andet, som det var, jamen det var hyggeligt. Det kan godt være, at der var nogle ting, der var dårligt, sådan noget, ikke? Men der var et eller andet, hun kom til at savne. Noget, som hun ikke rigtig havde sagt ordentligt farvel til. Og der tænker jeg, at det her, og det var faktisk lidt svært for mig at tænke de her ting af to årsager, tænker jeg. Den ene er, jeg er 56 år, så jeg er også måske lidt livstræt, ikke? Okay. Gider snart ikke mere, mand. Ved jeg ikke. Jeg håber ikke, at jeg virker livstræt. Det kunne være, at det havde en betydning. Men også en anden ting. Jeg ønsker at komme hjem. Jeg ønsker at komme hjem til Herren. Der er nogle ting, jeg godt kunne tænke mig at se her, mens jeg er her. Før jeg kommer hjem til Herren. Men hvis jeg kommer hjem til Herren nu, fint. Har jeg det fint med. Der er ikke et eller andet, jeg kommer til at tænke, nej, hvorfor fik jeg ikke lige lov til det der, ikke? Men sådan kan man have det. Jeg kan huske, jeg havde det sådan, før jeg blev kristen. Der var nogle ting, jeg ikke var parat til at sige nej til, fordi jeg kunne godt lide dem. Der var nogle ting, jeg virkelig elskede så højt, at jeg ikke kunne sige farvel til dem. En af mine venner, han sagde også, at han havde det faktisk dårligt dengang, altså før han blev, da han var ung, ikke? Der var nogle ting, han havde dårligt med, fordi han kunne faktisk godt tænke sig at blive gift, før han, hvad hedder det, hvis det var, at han skulle dø, eller hvis Gud kommer og bortrykker os, så kunne han godt lige tænke sig at blive gift først. Det var sådan, det kunne man godt tænke sig. Og det kunne man godt se, det var ikke sådan, hvad ville han helst, ikke? Og så blev han gift, det var ikke, for han fortrød det bagefter, ikke? Men det tror jeg nu ikke, det er der måske nogen, der gjorde. Hvad hedder det? Men der var et eller andet der. Der var også en anden, jeg kendte, som jeg var på bibelskolen med, og som var blevet sådan kristen sådan inden for et års tid, ikke? Og så siger han det her til mig. Han var lidt irriteret over, at han aldrig havde været sammen med en kvinde, før han blev kristen. Hvorfor var du irriteret over det? Det var sådan lidt, som om, så var han sådan lidt en taber, fordi han aldrig havde været sammen med en kvinde. Det var noget underligt noget, det skulle du glæde dig i stedet for. Men det var som om, der var et eller andet, som man aldrig rigtig havde sagt farvel til. Så der var et eller andet i verden stadigvæk, som han havde en længsel efter. Og det er jo ikke godt. Lad os sige farvel til verden. Hvad betyder det så? Betyder det, at jeg skal rende rundt i den her verden og bare tænke, jeg kan ikke lide at være her. Jeg har det bare rigtig dårligt. Og vi skal være sådan nogle, der bare render rundt i total afholdenhed og ikke får noget som helst lækkert at spise og sådan noget. Nej, det er ikke det. Vi må også godt leve livet godt, mens vi er her. Hvad hedder det nu?
Vi må også godt spise god mad. I dag, så har jeg tænkt mig at lave en af mine livretter. Oksehaler. Tag 5,5 timer at lave eller sådan noget, ikke? Men i hvor det smager godt. Og jeg elsker den retter, ikke? Og det er ikke fordi, jeg har det dårligt med, at jeg godt kan spise oksehaler. Det har jeg ikke. Men det er ikke sådan, jeg tænker, ej, jeg er ikke lige parat til at komme hjem, for jeg skal lige have en oksehaler. Det går ikke. Jeg kan godt lide at køre rutsjebaner. Ja, når jeg er ude og rejse, så vil jeg godt lige komme forbi forlystelsesparker og tage nogle ture i nogle vilde rutsjebaner. Det har jeg da fint med. Jeg kan også godt lide at rejse. En gang så havde jeg ikke råd til at rejse. Nu har jeg råd til at rejse, så jeg rejser ikke også. Og jeg nyder livet. Der har været tidspunkter, hvor jeg ikke har haft ret mange penge, hvor jeg også kunne nyde livet. Måske lidt hårdere, ikke? Men altså, nu nyder jeg livet på en anden måde. Det betyder jo ikke, at jeg elsker verden højere end Gud. Jeg er parat til at lægge det fuldstændig væk, den dag Herren kommer. Jeg har ikke et eller andet, jeg skal have med ind i himlen. Der er kun to ting, jeg ønsker at få med i himlen. Og det er så ikke ting. Det er min kone og mine børn. Det er det. Ikke? Også gerne have flere med. Gerne her. Men I ved, hvad jeg mener, ikke også? Alle de der fysiske ting, det er ligegyldigt. Det er ikke det. Jeg vil hjem til Herren. Og der står noget fantastisk i slutningen af Johannes åbenbaring. Lad os lige prøve at se. I det aller sidste kapitel. Og vers 17. Så Johannes åbenbaring 22 og vers 17. Og ånden og bruden siger, kom. Og den, der hører, skal sige, kom. Det er, kom Jesus, kom og hent os. Det er det, de siger her. Hvem er det, der siger det? Det er både ånden, det er Helligånden, der siger det, og bruden, det er Guds menighed, ønsker, kom og hent os. Vi har et ønske om at komme hjem. Hvis vi skulle have et ønske om at blive her, fordi vi elsker et eller andet specielt ved det her, så er der noget, vi er nødt til at erkende, at vi skal sige farvel til. Noget, vi er nødt til at erkende, det er ikke det værd. Og ved I hvad? Nogle gange kan det være det mest underlige ting, man kan synes er noget værd. Og nu vil jeg gøre, ligesom det står i Guds ord her, jeg vil ikke komme med eksempler på det, fordi sagen er faktisk den, da Lots hustru vendte sig om, vi ser ikke ind i hendes tanker. Vi ved ikke hvad det var for noget, hun ville komme til at savne der, som hun havde svært ved at sige farvel til. Men der var noget. Og på samme måde, så hvis det var en eller anden bestemt ting, hvis nu stod, at det var naboens kones dejlige snakke, de havde sammen, at det var lige det, ikke? Så ville vi komme til at tænke sådan her, nå, vi skal passe på med ikke sådan have alt for nære forhold til naboens kone. Nej, der er ikke nogen facelist på her. Så det kan være alt muligt, som gør, at vi har brug for at sige, det der skal ikke holde mig væk fra Jesus Kristus. Det skal ikke være sådan, at jeg har mere lyst til den her verden, end jeg har lyst til Gud. Så om vi, og hvornår vi skal herfra, det ved vi ikke. Det kan være, når jeg dø. Det kan også være, når jeg bliver bortrykket. Det ved jeg ikke. Det er ikke det, mit liv handler om. Det er i hvert fald, det handler om, at jeg er parat lige nu her, hvis det skulle ske. Og hvis det skulle ske, så ønsker jeg at komme hjem. Lige en lille bitte sidebemærkning. På det her tidspunkt, så vidste Jesus godt, at jorden var rund. Hvor står det henne? Det står i de her vers. Sjov nok. Fordi der står, den nat skal to mænd ligge på samme seng. Den ene skal tages med, og den anden lader tilbage. Så på et tidspunkt, så er der, hvor Jesus kom igen, der er der altså nat et sted. Og hvis du kigger bag, så står der, to kvinder skal male på den samme kværn. Det gør det som regel om dagen, ikke? Og to mænd skal være ude på marken. Altså, jeg gider ikke rende om på mark om natten. Det gør jeg ikke. Altså, det gider landmænd som regel heller ikke. Altså, ikke engang med deres traktorer. Skal de godt nok have travlt, ikke? Så er de ude på marken. Så er der dag et andet sted. Så mens det er nat et sted, så er der dag et andet sted. Så det sker som lynet, som der også står i vers 24, ikke? For som lynet lyser fra den ene ende af himlen til den anden, når det lyner, sådan skal menneskesønnen vise sig på sin dag. Det sker i et nanosekund over det hele på en gang.
hvor der er nat et sted på jorden et sted, og dag et andet sted. Og det vidste Jesus. Det vidste folk ellers ikke dengang. De havde ikke så mange møder til den slags. Lad os bede. Jesus, bed om, at du må hjælpe os, at vi må være parat til, når du henter os. Enten når vi skal herfra ved at dø fysisk, eller hvis vi skal herfra, når du bortrykker os. Hjælp os at have lyst til dig, og mere lyst til dig, end lyst til den her verden. Og hjælp os at sige ligesom ånden, kom og hent os. Amen.